hvad så der har det Ultimate Gamer 270, og i den her video der skal vi simpelthen spille Tube Simulator. Og ja, jeg spiller lige nu på min vens kanal, eller på min vens telefon, hvad fanden siger jeg. Han hedder Simon, og han har simpelthen også en YouTube kanal, så shoutout til ham. Han hedder Pandana Fyren, altså P-A-N-D-A-N-A mellemrum F-Y-R-N. Okay? Så der vil være et link i beskrivelsen til hans kanal. Så det okay. Der står her, velkommen til PewDiePie's Tube Simulator. Lad os lave en video. Yeah. Først og fremmest har du brug for et kamera. Ja, her er de prisværdige, der viser dig tingene, som du er tilgængelige for afspilninger, du har nået indtil videre. Ja. Det burde i virkeligheden kaldes ting for nære folk, men prisvenligt lyder bedre. Nå, her tag dette kamera. Jeg har ikke noget imod at betale for dig. Denne gang, bro. Jeg har alle typer pengene, du ved. Lol. Ja. Du kan sådan cirka placere alle de steder, som du kan i virkeligheden tid til. Ja, fuck det. Ja. Yeah. Nå, du er chefen. Ja, det siger jeg sgu hver gang. Ja, lad os lave en video. Kan du vælge hvilken sej video? Fuck det. Ja, kom nu. Jeg har læst alt det her. Ja, Lambo. Nej, den har jeg derhjemme. Det er sgu ikke så godt. Ej, okay, det var nok ikke. Det er mange visninger for din første video. Tillykke. Der. Okay, shoppen. Jeg kan købe en kasse. Nå, så er den placeret. Wow. Det tager lang tid. Wait. Time out, bro. Prøver du at fortælle mig, at jeg stadig skal vente mere end et par sekunder? Jeg vælger, jeg var faren. Det er da latter. Det tager alt for lang tid, men det er en anden måde. Og brug box. Box. Kom nu. Du tager så lang tid. Tilbage til dit rum. Og forresten, jeg har også en anden account. Ja, jeg ved ikke lige, om der vil komme et billede op lige nu. Men ellers så vil det komme nu. Ja. Det er min anden account. Den kan du selvfølgelig gå hen og følge os. Hvis du vil. Der hedder Ultimate Gamer 270. Ja, så det kan du også lige gøre. Den her, den skal vi selvfølgelig også kalde for Ultimate Gamer 270. Publicer 2 gaming videoer. Nå, den er låst. Skal se, shoppen. Klar, Ebbe, du surfer. Okay. Okay, du er nødt til at oprette en konto. Ja. Bestem kanalnavn. Skal se. Ultimate Gamer 270. Så kører vi. Og så kan du bruge Ultimate Gamer. Ja, efter der vil du ikke være i stand til at ændre det. Fedt. Det brugernavn er fuck. Ej, hvad nederen. Men du er, så hedder vi bare Gamer 270. Hvis bare lige ikke finde ud af stav til det. Nej, skulle det ikke gammel så? Jeg sagde Gamer. Undskyld, vi bruger så lang tid på det her video. 270. Ja. Jesus Christ, den gav mig chok, den der. Nej, gå væk fra det. Gå væk. Ja, logger sgu lige ind igen. Det er sgu ked af det. Jeg så nogen, de hører mig. Skal vi se. Yay, 3, 4. Jeg vil ønske, det var så nemt i den virkelige verden. Hvor gik vi hen? Linkkonto. What the fuck? No. Linkkonto. Nej. Okay.
Det her klipper jeg lige ud. Det klipper du lige ud. Ja. Hvordan var det nu? Hvad laver du sådan? Okay, hvad var det, du skulle? Det skulle ikke noget. Skulle du ikke have noget med en konto? Nej. Ja, okay. Du skulle ikke trykke link konto? Nej. Ligesom den blinker sådan der. Nej, det skal jeg ikke. Okay, det kan du bare. Okay. Vi har lige fået en boks her. Endnu en boks. Og fuck ja, så vi skulle lige level 2, mand. Er du da vanvittig? Boom! Så får, man ved ikke, hvad man skal starte sted. Jeg havde ikke noget andet valgt sted, men pyt! Fuck ja. Level 2, guys. Publiceret. Wow. Okay, level op et gang. Holy shit, der er mange, der blinker hernede. Level 1 lås op. En basketball. Nogle lys. Noget kat. Noget mad. Fuck ja. En tingling der. Wow, vi får meget her. Er det en kat? Nej, det er ikke en kat. Nå, så skal vi lige ind på brain her. Okay. Ups. What? 71 subscribers. Oh my god, jeg vidste, det var så nemt i virkeligheden. Så nemt. Troede du, at det her er et spil for casuals? Det er noget seriøst. Shizzle Connect. Her kan du holde styr på dine ting, som XP, trend level, og endda se, hvad dine top 10 bedste videoer er. Det er ligesom ikke det. Ja, fuck det. Skal vi se. Nej, ikke derind. Nej. Ja. Fedt. Skal vi se der. PewDiePie. Skal vi se. Indstillinger, bedrifter. Nå, lad os købe noget nyt her. Ej, det kan vi jo ikke engang. Er der ikke noget billigere? Nej. Ved du hvad, vi booster lige den her. Reklame. Fuck det. Fuck den reklame der. Så er den skulle lige skibet der. Vi laver en anden video her. Fuck yeah, bitches. Nej. Sponsor Eagle. Fuck. Ja! Jeg fik. What the fuck? Okay, jeg lægger ikke engang mærke til det. Jeg klikkede bare på skærmen. Okay, 25 visninger. Det er sgu okay, du. Du har fundet 20%. Fuck det. Ja. Skal vi se, kan vi få noget andet hår? Jeg kan lige have noget andet hår. Det der hår. Hvad farve er mit hår? Det er nok det der, den der farve lidt. Boom. Er der andre trøjer, vi lige kan få? Sådan, lige når jeg tænker over det. Vi kan i hvert fald få en anden farve. Hvad for en trøje har jeg på i dag? Jeg har en blå, sådan en flot blå en der. Øjne. Hvad farve øjne har jeg? Jeg har grønne øjne, tror jeg. Kan jeg få nogle briller? Kan jeg få briller? Ja, vi kan. Nej, jeg har sgu ikke briller, så det lader vi sgu lige være med. Tastatur kan man vælge fra. Nej, det kan du ikke. Okay. Sponsor Eagle. Yay! Nå, publicer 5 videoer. Okay, vi vinder. Vi kan købe noget her i. Prisvenlig genstand. Nej. Ej, hvor er du irriterende, Simon. Ved du hvad? Jeg tror snart, der kommer nogle... Hvad skal vi købe? Vi køber sgu den her gaming-plakat her. Ja. Pokkel. Jeg elsker det her spil. Okay, der er nogle boks dernede i, er der ikke? Eller hvad hedder det bare med? Come on, box. Vi vil have nogle money. Oh my goodness, bro. Og jeg har forresten også lige et lille bitte trick her. Du kan godt se de der pile deroppe. Hvis du rammer dem, så er der stor sandsynlighed for, det var da lidt noget lort det der. Men når du rammer de der pile der, så er der ekstra gang, eller lidt højere. Se, hvad sagde jeg? Lidt højere chance for, at du simpelthen lander i de der kurve-tingling der. Så det er egentlig meget godt. Hvad skal vi vælge her? Vælg altid den video, der var længst, medmindre det er en trend. Vi ser lige en reklame her. Ja, og så ses vi, når reklamen er slut. Og den reklame der, så er det sgu bare lige videre. Spil Pokkel fucking 5 gange, mand. Se, det der, det var ret godt. Tror jeg vist. Men det har noget med det der fysik, for fuck's sake, et eller andet, mand. Nej, jeg missede lige 3 boks. Nej!
Men jeg ramte i den der kurv, tror jeg. Gør jeg ikke? Jo, det gør. Fedt. Skal vi se, Pokkel, kom on. Nej, det bad jeg dig ikke om. Kom nu. Please. Hvis du får nogle boks nu, ikke? Så stopper jeg aldrig nogensinde YouTube. Jeg sagde, du skulle få boks. Nu stopper jeg YouTube. Nej, det gør du ikke. Bare rolig. Til alle mine gamers. Ved du hvad? Jeg har lige fundet på et fannavn. Gamers. Boom, siger jeg da lige. Nej. Jeg missede lige 5 boks, men fuck det. Hvad så alle gamers? Ej, okay, det bliver så ikke lige min nye intro. Måske min outro. Det kunne man måske godt lave om. Det må jeg skrive ned i kommentaren. Hvad I vil have, at jeg skal lave. Også min intro selvfølgelig, det kan I også skrive, hvis I vil det. Om hvad jeg måske også skal lave i fremtiden. Der kommer også snart et upload på min Instagram. Tror jeg vist. Jeg er ikke sikker. 25 visninger. Vi har fucking... så skal vi lige ud af det der. Vi skal lige lave en video. Vi har 5 boks. Nu kan vi gå ind her. Og så kan vi købe... pisten koster 10. Hvad fanden var det, jeg tænkte på? Jo, hår. Vi køber noget andet hår. Kæft noget grimt hår. Kan vi købe nogle... hvad fanden var det, jeg tænkte på lige før? Kan vi købe nogle trøjer? Nej, det kan vi heller ikke. Kan vi købe? Nej, det kan vi heller ikke. Kan vi købe noget hudfar? Nej, det kan vi heller ikke. Lige nu ser det ud til at være et meget lorterum. Og ved du hvad, jeg tænker simpelthen, at jeg slutter den her episode nu. Og tusind tak, fordi du så med. Jeg håber selvfølgelig, du kunne lide videoen. Og hvis du kunne det, så må du meget gerne smide et like. Og subscribe for mere. Og så ses vi.